Hallo alle sammen, så spiller vi Point Runner igen, sammen med Slice, Saki og Grip. Og vi er klar til at køre i gang igen. I ja, har, vi er vildt hyped. Hvis I ikke har styr på hvordan det fungerer, så kan I se episode 1. Men ellers så tror jeg bare, at vi går i gang igen og tager nummer 1, ikke? Jeg var måske den første bane, gruppe baner, ja. Ja. Jeg så slet ikke nogen af de der specielle blokke. Og der er også sådan en blomsterpark. Den skal vi spille næste gang. Den er bedst. Er den ikke ny? Det var da ikke den, vi spillede før. Nej, det her, det er den første blok. Hvad? Hold. Den er meget vertikal, den her. Jamen, rolig nu. Den ændrer sig. Den skal jo lige... Ja, rolig nu. Nej, hvad? Okay. Vi spiller lige den første igen. Oh. Det var nummer 2 i den første, nemlig. Den så da så fed ud til at starte med. Den kommer vi også hen til. Rolig nu, Grip. Jamen, den første video spillede vi pack 2, ikke? Jo. Ja, det her, det er pack 1. Det var den her, jeg vandt. Nå, det er rigtigt. Ja. Så det er en dårlig bane. Ej, det er en meget, meget god bane. Meget dårlig bane. Okay, så det gælder om at komme derud. Okay, jeg valgte voldsomt i den sidste, så... der er slet ikke nogen over min side, det er fedt. Saki, du holder dig bare væk. Jeg kommer bare hen og krammer du dig. Du gør ingenting. Bliver derovre. Point! Ja. Wow. Okay, jeg faldet ret meget. Er du faldet ned? Ja. Ej, jeg faldt ned. Næste niveau, det skulle jeg ikke have gjort. Hej, Grip. Hej. Gå væk. Yep, nej, jeg kan også godt lide dig. Hej, Slice. Det er min. Gå væk. Nej, Grip. Nu vil jeg endelig være hurtigere end dig. Hvad med det? Det er jo ikke sjovt. Jeg er på førstepladsen. Det største af mit liv. Wow. Så ved man, det er en dårlig bane. Og Grip døde endda. Det er mand, det meste dag. Mission. Nej, jeg faldt ned. Ej, okay, nu ligner det sig selv. Kan det mission nå at vinde? Skal jeg virkelig vinde en? Skal jeg virkelig vinde en? Nej, det går ikke. Du må ikke udlægge en sådan, ikke. Du gør det ikke! Har jeg vundet? Ja. Okay. Mand, det er ikke min narfolk. Yes. Det var den bedste dag i mit liv i 20 sekunder. Var han ond. Den her ser altså virkelig vild ud. Okay, nu skal I huske på, at vi starter i midten på de her tårne, ikke? Lad hvis være ikke... med at give gode råd. Ja, Slice. Bare lad Grip være. Har vi spillet den her før? Nej, men... Okay. Slice, bare sys. Ja, okay. Så kan du sige det, når Grip han... han er død. Og ikke får point nok. Ikke noget. Lige præcis. Sjovt. Det er sådan, det fungerer. Det er jo ikke sjovt. Det er herre sjovt. Jeg ville hjælpe, men jeg måtte ikke. Nej, lad være med det. Hvad tror du, vi er? Børn? Ja. Jeg er et barn. Præcis, han skal ikke hjælpe. I alle sammen børn. Hjælp! I alle under 20, som en barn. Oh. Det der mission ikke. Det er sådan, det fungerer. Okay. Jeg kan ikke lide den her bane. Ej, den er... Den ser ret ondt. Og rolig nu, lad være med svinbanen sådan. Det kan den altså ikke gøre for. Det kan den da. Okay, det kan den måske lidt. En fj... tunge lige i munden her. Yep. Det var værd at gå af for langt ned, måske. Og det var dumt, det der egentlig. Ja, det var ikke så smart at gribe. Det var det godt nok ikke. Dummer han så? Jeg er faktisk ret skuffet over mig selv. Jeg er også ret skuffet over dig. Jeg troede, du var god til det her. Ja. Det er ikke, altså, I har bare stået og øvet jer helt vildt, mand. Mega. Så skal der bare samle stjern. Det tror jeg nok, der skal. Store guldmedalje her. Nej, jernmedalje. Samle stjern, det er den store guldmedalje. Okay. Ja, det var mærkeligt sagt, det mission. Nå. Undskyld. Jeg kan godt se det nu. Jeg er i front, drenge. Hva? Jo. Nej, jeg faldt ned. Jeg er for anden pladsen i det mindste. Det mister nu godt lige lade mig vinde. Bare én gang. Og så du ikke. Det ville være den bedste dag i mit liv. Og jeg vandt over Grip. Det er en stor dag i mit liv. Det mister lad mig lige vinde. Det er ikke sikkert, at jeg bliver... Jeg har ikke set det udgive den første video, hvor jeg tabte så rart. Det mister lad mig lige vinde. Og det er tæt. Ej, det var faktisk 100 point imellem. Ja, det er ikke så helt tæt alligevel, hva'? The mission. Stop. Ja! Fik I spist hele jeres tårn i starten? Ja, det meste. Det var godt nok tunge lige i munden der, med rundt på kanten og ind i midten. Og... Jeg glemte lige et stykke af stilken. Okay. Ej, det var godt det der. Jeg synes, du skulle lave det her, hvor man havde bure og pile med, og man ikke mistede fart, når man brugte det. Som bare grund at skyde hinanden imens. Det kunne være sjovt.
Nå, som snebolde, måske. Ja. Eller nej, det... Måske også snebolde, det er måske en bedre idé, måske ikke, jeg ved det ikke. Ej, den er ond, den her, hvad er det for noget? Svært. Oh, nej, no way, det der. Det kan ikke, det... jeg håber virkelig, at mappet ikke er loaded ordentligt. Ja. Der er langt der imellem, der er to blocks imellem. Hvad sker der lige? Og vi troede, vi skulle holde tungen lige i munden før. Okay, okay, så man får voldsomt mange point, hvis man kan finde ud af parkour. Det var det eneste så er der ingen af os, der får mange point. Det bliver herre hyggeligt. Hvor starter vi, Vi starter ud på de der platforme, fordi så er det... Ja, det gør vi. Det gør vi. Det er jo lort. Ej, nej, nu skal jeg være svømmer med. Nej. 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 Jeg tør ikke. Jeg kan ikke finde ud af min... Tror jeg, man skal sprinte? Det tror jeg ikke. Jo. Jeg ved det ikke. Yep. Masser af point her. Ja, nej. Jeg er død. Det var ikke så godt, det der. Jeg mister en smut for alle mine point. Yep, undskyld. Nej, jeg fik alle dem deroppe i toppen. Jeg mister altså taktisk smart, det der. Nej, så hoppede du derned, du har alle pointene. Nej, jeg faldt ned. Det er så knap så taktisk smart. Ha, hvor er du taktisk usmart. Nej, hvor har du ikke point. Hvordan har I fået så mange point? Det er vi kom ind i midten. Nå, jeg hoppede brugt på alle mine emeraller ude i kanten. Jeg fik alle mine, prøv at se. Alle sammen spist. Det er ret imponerende. Ja, det gav ikke nogen. Det gav ikke ret mange point, men jeg fik dem alle sammen. Nej, jeg fik ikke engang fundet mine. Sagge. Jeg fik en række. Skal der bare samles jern? Er der nok jern til det? Det burde der, ja. Jeg tror ikke, nej. Nej. Det er Saki, så. Han kan ikke komme over på den anden plade, jo. Sagtens. Saki. Det er nu, du skal falde ned, Saki. Saki. Dun, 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 dun. Oh, nej. Han vandt igen. 2-3. Altså, Demission og Grip var overlegen i første runde, og nu er det ligesom Saki, der løber med det. Nu er vi begyndt at lære det, jo. Jeg er stadig ikke skrald. Nu er vi bare begyndt at helst styre det. Jeg kan godt lide begyndt at helst. Det var en svær bane. Lad mærke til de andre maps, de havde en mulig smarte, fine navne. Det her map, det hedder Susumas map nummer 4. Han er bare god til at navngive ting. Ja. Wow, hvad er det her for noget? Det er... Ja, det er faktisk et meget godt spørgsmål. Hvad er det her? Det er en gang klods med jord. Ja, det er sådan et eller andet retning. Jeg tror godt, man kan blive med den her pæn længe. Ja, nej, det jo. Tror jeg. Ja, Jeg ved, hvor vi starter. I hjørnerne, sikkert. Ja, i virkeligheden, så starter man i bunden. Jeg tror, starten den er faktisk vigtig, hvor der man starter hen af på den her. For hvis man starter langt væk fra de tre andre, så har man kæmpe fordel. Ja. Tak, buddy. Okay, ej, så vi starter alle sammen her. What? Ej, hvor hyggeligt. What? Okay. Okay. Hvem er det, der starter derude siden? Er det ikke det mission, der bare har alle banerne for sig selv? Jeg har ude i en af siderne, jo. Ja. Herresmid. Husk, at man ikke må sprinte i det her spil. Det er min! Gå væk! Slice. Gå væk. Slice, jeg får pointene. Gør du det? Yep. Det er noget fusk. Nej, du fik mig smidt ned i din hat. Nå, jeg faldt endnu længere ned. Stop bare heroppe og høste alle pointene. Ja, men de får også alle pointene ned. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Når vi kommer derned, så er der ikke nogen point. Og hvis vi falder, så falder vi langt. Ja. Der er ikke nok til at hoppe over den til den næste, man falder ned. Nej, det er virkelig svært. Ja. Nej. Det var dårligt. Oh fuck. Ikke banden. Okay. Ja, det er jo ikke... Det er bare... Det er ikke banden, det... Ej. Det er bare en måde at udtrykke sig på. Jeg laver børnevenlige videoer. Jeg kan ikke have dig med, hvis ikke du kan styre dit terrats her. Jeg ved ikke, hvilket dig med, for der er ikke noget andre, der laver børnevenlige. For filen da. Sørens også. Pokkers. Nej. Jeg er tæt på at falde ned nu. Jeg tror, jeg er noget blevet døde. Grib døde. Jeg kan ikke finde ud af det, om man ikke får lov til at hoppe ordentligt. Nej, heller ikke mig. Stop dig selv med at få så mange point. Okay, Demis, og Saki, kør på igen. Hvor langt er du nede, Demission? Demission, han er 4 lag over dig. Ej, jeg har tabt. Ja, det har du. Ej, nej, du kan godt klare det. Du kan godt klare det. Han dør nu. Prøv at se, 3, 2, 1, død. Jeg kører bare videre, dreng. Nej. Jeg scorer pointene i mig. Hop nu ned. Eller vi har endelig ikke set nogle af de der beacons, eller de der pisse. Nej, vi har ikke set noget af det der endnu. Nej, hvorfor kan det være? Level 3 måske. Ja, det kan godt være, at det er han i level 3, ja. Okay, det var ret svært, den der. Ja. Susumas map 5. Okay. Det er pokker tatter, ikke, Suma? Pokker tatter. Tror du, han har snydt os på et tidspunkt, og så lige ændret et af navnene? I don't know. Bare se, om vi stadig sidder og tæller. What? Hvad sker der lige for den her? Han er altså...
kreativ, men mærkelig. Jeg synes, han er pænt nær på den bane her, ikke? Jo. Jo, men kommer man ind i midten, ikke? Ja. Hold da op, den midt man der. Kan kun vinde ved at komme ind i midten. Gruppekram! Yay! Man har jo vundet, hvis man kommer ind i midten. Ja. The Mission, det har jeg lige sagt 3 gange. Jo, jo, altså det er lige meget, om vi alle sammen... Det er fint, at lige skære den ud i pap til dem, der stadig ikke er med. Ja, det er lige meget, om vi alle... Okay, det er lidt svært at komme ind i midten, kan jeg godt se. Ja, det er verden. Okay. Og jeg overvejer at tage et sats, drenge. Du satser bare. Nej, jeg har ikke lyst. Jeg overvejede det bare. Nej, grip. Nej, jeg faldt der. Nej, hvorfor er jeg så skrald til det her? Åh, hvor er det irriterende. Var der nogen, der kom ind i midten? Ja. Grip og sej. Okay, var det nok point? Forhåbentlig er det det. Det er lidt et... Ej. Ja, kæmpe sats. Åh. Åh, jeg er død på vej derop. Jeg blev også slagtet af grip. Ja, det var en mærkelig bane. Jeg må have min styrke et andet sted. Du kan bare sige, at ned i bunden, eller hvad? Ui, her der er mange... Der er en kæmpe flade. Hold da op. Det her, det bliver en lang kamp. Yes. Hold da. Det hænger lige sammen. Plus. Nå, det gør de der. Vi leger en ny leg. Det ligner sådan en, man skal løbe om kap. Ja, det er sådan en ludobane. Ja, det kunne det godt være. Kan man hoppe over det? Det kan man ikke. Nej, vi kan ikke komme over. Vi starter godt selv ved siden af hinanden i den ene. Jamen, det er det, jeg siger. Så skal vi ud og løbe. Eller også starter vi to i hver side. Saki, du er jo helt øm i benene. Ja, det er en af jer, har taget. Nej, jeg er helt alene. Ej, men prøv at være. Ej, hvad er det for noget? Det her spil, det elsker dig, Mission. Nej. Ej, jeg... Saki, lad være! I dræbte mig lige til at starte med. Hey, slice. Nej, gå nu væk. Du tager min blokke. Jeg kender godt følelsen. Og det mission, han løber bare og tager alt. Prøv at se, hvor mange points han får. Altså. Ja. Man skal altså bare sådan en episk James Bond-musik på til det her. Jeg synes, jeg mister min sprint hele tiden. Det er godt. Det er faktisk godt. Det er rigtig godt. Det er det bedste. Jeg tror faktisk næsten, det er godt på den her bane. Hvis man bare går, falder man så igennem egentlig. Jeg ved ikke, hvorfor kan vi ikke lade Mission prøve det? Jo, altså, prøv lige at teste. Nej. Er du sikker? Ja, jeg er rimelig sikker. Ja, en kæmpe fordel at starte alene der. Så fik jeg ikke dig. Nej! Nej, jeg så tager den. Slice. Ej, det kan ikke passe. Jeg har ikke vundet nogen endnu. Nej, han vandt nu. Vandt lige. Har jeg vundet? Ja. Jeg skal lige kigge over på. Ja! Okay, så kan jeg godt komme med. Jeg er lige glad. Jeg kan godt lide, han ikke troede på. Jeg skal bare sådan, nej, han siger det bare på. Det var så sjovt, at han bare hoppet ned, og så han ikke havde vundet. Ja. Jeg vandt en. Yeah. Så er det nummer 7. Det bedste dag i mit liv. Er det den sidste? Det må det være, ikke? Nej, jeg tror, der er den 9. Nå, okay. Her er der sat med points. Hold op. Ej, hvad er det der for noget omvendt pyramide? Halløj. Altså, Demission. Prøv at tænke, Demission, han havde sådan en stor fordel, og så tabte han alligevel. Det må være hårdt at være Demission lige nu. Jeg skulle også snakke Saki, jo. Nej, du skal ikke komme med de der undskyldninger. Du fik det hele serveret på et sølvfad. Bare fordi jeg er derovre alene, betyder det ikke, at jeg samler point op hurtigere end jer. Okay, jo. Rigtigt. Skal du ikke komme med dårlige undskyldninger, Demission? Altså? Jeg er fuld af dårlige undskyldninger. Okay. Hvor er I henne? I er derovre, Hvorfor skal jeg spawne med en creeper, Demission? Og man er ikke i tvivl om, de var begge to løber hen mod mig. Ja, det gør jeg i hvert fald. Wow, du kan tage begge dele samtidig? Ja. Jeg har bare været en noob, og... Jeg har kun løbet det ene side. Ja. Noobs. Nej! Ah, jeg glemte at løbe ind til siden. Er noget, der har fået en masse point? Ja. Jeg har stratten i den her bane, ikke? Jeg skal løbe lige i midten. Ej, jeg glemte at løbe ind til siden. Nå, ja. Demission, hvad vil du nu gøre? Ja, jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan samle resterne. Åh, shit, du er ikke så mange rester. Sidste bane. Men han får alle pointene til gengæld. Han er først om det sidste. Saki fører voldsomt. Demission har ikke engang halvt så mange point. Demission, hvad er det, du kan, altså? Jeg vidste jo ikke, man kan samle 2. Det vidste jeg heller ikke før nu.
Jeg har også tænkt på at sige det, så tænkte jeg, at det var nok ikke så smart. Men man skal ikke dele hemmelighederne. Prøv at se, jeg døde okay, først nu har du overhalet mig. Jeg døde først for et 3 kvarter siden. Sys. Sorry. Jeg samler bare de restovers, du misede. Restovers? Ja, leftovers. Hold nu op. Selvom du får dem alle sammen 2 gange, kan du ikke vinde. Hvor er det, Michelin, han gør sit forsøg. Og han gør det godt. Åh, sådan. Og de 30 sekunder er ja. Ja, det kan godt være, det var det. Blev jeg virkelig ved 30 sekunder? Hold da op, ja. Jeg vandt en, jeg er glad, jeg fandt en. Woohoo! Jeg tror faktisk ikke, jeg vandt en, gjorde jeg? Det ved jeg ikke. Nej, du var voldsomt god i den første i hvert fald. Ja, jamen. Så må alle de der specielle blokke, de må alle sammen være i den tredje pakke. Ja. Flowerpakke. Nå, den ser vi næste gang. Ja, det gør vi. Ja, tak fordi I så med. Woohoo, hej. Husk at like, hej. Især min. Nej, min.